Her er Adam. Adam er ikke en helt normal person, fordi han har nemlig en idé. Adam har en drøm om at blive selvstændig, og han vil gerne starte en kiosk op i Næstved, men han er ikke helt sikker på, hvordan han skal bære sig ad. Så han beslutter sig for at præsentere ideen for sin ven Lasse. Adam fortæller Lasse om sin idé. Lasse er meget positivt over for hans idé, men spørger ind til, hvordan han finder ud af at skaffe et CVR-nummer, hvor hans kiosk skal ligge, hvilke varer han skal have i butikken, og om han skal have nogen ansatte. Adam er enig med Lasse, om han skal have styr på det først. Nu lægger Adam kompetencen respons ned i kassen. Adam har fundet en kontakt gennem hans ven Lasse, som han opsætter et møde med. Da Adam fortæller hende om hans idé, bliver han efter rådgivet om hans idé. Kontakten kommer ind på emner som kapital, CVR-nummer, beliggenhed, målgruppe, engroshandlere, erfaring, Fødevarestyrelsen, varelager og de offentlige myndigheder. Han forklarer ham, hvad han skal gøre for at opnå de enkelte ting, og Adam går straks i gang. Nu kan Adam lægge kompetencen indsigt og kompetencen rådgivning ned i hans kasse. Adam smutter en tur ind på World Wide Web for at finde en beliggenhed til sin kiosk. Han leder efter et sted i Næstved, som har mange forbipasserende dagligt. Han finder endelig et ledigt lokale i Jernbanegade, som man kan lege sig ind i. Nu kan han lægge kompetencen beliggenhed ned i sin kasse. Adam har fået fat på engrosforretningen S-Engros. Han fortæller dem, at han gerne vil starte en kiosk op, og gerne vil indgå et samarbejdsskab med dem om at købe varer af dem, for så at sælge dem videre. Han får en pris på, hvad det kommer til at koste at fylde butikken op med varer. S-Engros står tilfældigvis også med nogle kasseapparater og butiksinventar, så man kan købe billigt af dem. Han kan derefter putte kompetencerne samarbejdspartner, S-Engros og inventar ned i hans kasse. Adam fik at vide sin kontakt, at man skal deltage i et specielt kursus for at håndtere fødevarer. Han har derfor taget et kursus, så han kan få en licens til at håndtere dem. Efter han har bestået kurset, tager han hjem og besøger Skats hjemmeside og anmoder om et CVR-nummer. Nu kan han lægge kompetencen offentlige myndigheder ned i sin kasse sammen med CVR-nummer. Adam er omsider blevet færdig med at forberede sig og er klar til at gå i banken for at spørge om et lån. Til møde skal han forklare, hvorfor han gerne vil starte virksomhed og hvordan han vil bære sig ad. Adam viser banken alt, hvad han har forberedt sig på, og til sidst ender det med, at han får godkendt lånet. Han kan krydse kapital af listen og har nu alt, hvad han skal bruge for at starte sin virksomhed op. Nu er Adam endelig klar til at åbne sin butik. Han har sat varer op, han har fået sat priser på, han har fået sat sin kasse op, og er nu endelig klar til at modtage kunder. Han har været lang vej igennem en hel masse stadier, men endelig er han kommet til det sidste punkt, hvor han kan åbne sin egen kiosk. Se, hvor glad han er.